Hej, Adeline. Hej, Aya. Jeg er kommet angående jobansøgning. Ja, så jeg er jo kommet, fordi jeg gerne vil søge stilling som engelsklærer hos jer. Ja, ved du godt, at vi er en åben plan skole? Ja, er det jo bare en skole med åbne læringsrum? Ja, men der er helt klart nogle ting, du skal vide om at være lærer på en åben plan skole. Nu skal jeg vise dig. 5 tips til god klasseledelse på en åben plan skole. I åbne læringsmiljøer, hvor der er mange indtryk og få fysiske grænser, har eleverne endnu mere brug for tydelig struktur. Skab faste rutiner for, hvordan timerne starter og slutter, og hvordan gruppearbejde organiseres. Hvordan overgangen mellem aktiviteter foregår, og så husk at bruge visuelle signaler som en timer eller et fast samlingssted i klassen, så eleverne ved, hvad der skal ske og hvornår. En tydelig dagsorden giver ro og retning og hjælper alle elever med at navigere i en mere uforudsigelig ramme. Samarbejde tæt med dine kollegaer. I en åben plan skole er vi glade for udtrykket parallelundervisning. Parallelundervisning betyder ikke bare, at klasserne har samme fag på samme tid, men også at de følger den samme undervisningsplan. Det vil sige, at eleverne arbejder med de samme emner, de samme læringsmål og ofte de samme aktiviteter, uanset hvilken lærer de har. Når alle hold har den samme undervisningsplan, kan de planlægge undervisningen sammen og undgå, at der er støj eller uro, fordi en klasse laver noget helt andet, som forstyrrer. Parallelundervisning gør det muligt at dele forløb, idéer og materialer og giver eleverne et mere ensartet og trygt læringsmiljø. Jo mere ensartet jeres struktur er, jo mere ro får eleverne til at fokusere og udvikle sig fagligt. Når eleverne tør at bruge engelsk, selv hvis deres svar ikke er helt rigtige, er det vigtigt, at du anerkender deres indsats. Det kræver mod at tale et fremmedsprog, og hvis de bliver mødt med kritik, lukker de hurtigt i. I stedet for at rette hårdt, kan du sige, tak for dit bud. Jeg kan godt høre, hvad du prøver at sige. Måske man kunne gøre det på denne måde. På den måde fastholder du deres lyst til at deltage og skaber et trygt rum, hvor det er okay at fejle og lære. Elevinddragelse gør en stor forskel. Når du inviterer eleverne til at komme med input, føler de sig set og hørt, og det styrker deres motivation. Det handler ikke om at lade eleverne bestemme det hele, men om at vise, at deres mening har værdi. Når du lytter til deres feedback og bruger den aktivt, bliver undervisningen både mere relevant og engagerende. Vær en autoritativ lærer. Det betyder ikke at være hård eller kontrollerende, men at udstråle ro, tydelighed og lederskab. Du skal signalere, at du har styr på situationen, og at du vil dine elever det godt. Det kaldes positiv høj status, hvor du hviler i din rolle, kommunikerer klart og venligt, og hvor eleverne kan mærke, at du både sætter rammer og ser dem som mennesker. Gå ikke i kamp, styr rummet med ro, vær tydelig i dine forventninger, men altid med respekt. Autoritet kommer ikke fra at hæve stemmen, men fra at være konsistent, retfærdig og nærværende. Nå, fortæl mig, er du så klar til at arbejde på en åben plan skole? Ja, med de tips, du har givet mig, så tror jeg, vi får en god start. Perfekt, jobbet er dit. De her råd, de er til at hjælpe dig på vej. Men når du har arbejdet her i nogle år, så vil du selv opdage nogle nye ting, der gavner din klasseledelse til at understøtte et trygt og struktureret læringsmiljø.